Ja, vi laver lige et indgreb i dag op i Utilias have, og som du kan se, skinner solen, og derfor så er det om at komme afsted så hurtigt som muligt, inden solen forsvinder. Så jeg skynder mig lige at tage noget tøj på og ud af døren. Okay, vi har tænkt os, at det ikke skal regne her. Men tjek lige imellem til den her fine klimatis, som jeg er lidt stolt af. Det vi har fundet på at sætte sådan en kasse herop omkring. Det har ikke noget relevans for i dag, men please lad være med at regne. Vi går videre. Okay, det første vigtige skridt er at tjekke, om den cykel, vi skal låne, er kampdygtig og... Der er lidt en udfordring her, kan vi se. Den er desværre ikke skide kampdygtig. Bam. Hvad gør vi nu? Nøglen her virker stadigvæk. Okay, så lad os komme over og få pumpet den cykel. Yes. Okay, jeg har lige snakket med cykelsmeden herinde, og han siger, at han bekræfter min mistanke, at denne her ventil her, den er simpelthen smadret, den er helt læk, så vi skal skifte hele slangen til det her hjul. Det koster 128 kroner, så der har vi forklaringen. Så fik vi hentet dankort, vi fik hentet skruetvinge, pumpe og sådan en til dæk af med. Hvem har sagt, at det skal være nemt? Nu har vi et dæk mere her. Der skal skiftes. Det må vi lige gøre. Okay. Vi har lige en udfordring mere her. Det kan man se her. Det er et bremsekabel her, der er knækket. Okay. Så har vi fået styr på cyklen. Vi har fået ladt alle vores apparater op, så batterierne er fulde, og nu rykker vi ud i den virkelige verden og laver vores indgreb.